Allerede i 2020, da Cupra introducerede den nye Formentor, var der forandringer undervejs. Med crossover-coupéen Formentor, der stod det virkelig klart, at Cupra det skal være mere end bare et sportsigt mærke. Det skal også være luksus kombineret med noget opnåeligt. Og opnåeligt, det bliver et bilmærke ikke med modeller med 300 hestekræfter og intet andet på modelprogrammet. Formentor kommer jo derfor også med en 150 hestekræfters benzinmotor og i to PHEV-modeller med 204 og 245 hestekræfter. Og PHEV'er de kommer til at fylde rigtig meget hos Cupra, og jeg står her med den nye Cupra Leon ST, altså stationcar-udgaven, som har en PHEV-drivlinje med 245 hestekræfter. Og i forhold til det, vi kender Cupra for, altså de her 300 hestekræfters biler, jamen så er det her jo noget ganske andet. Så kan den her leve op til noget af det gamle ved Cupra og noget af det nye ved Cupra. Jeg tester altså den her nye stationcar, og som bemærkning, så fås den jo også som hatchback. Så allerede inden jeg kommer ud og trille i den her nye Cupra Leon ST, så har jeg jo sådan lidt bange anelser. Fordi det her det er en drivlinje, vi kender, det er jo fint. En 1,4 liters benzinmotor fra Volkswagen-koncernen og sådan en elektrisk motor med alt de her 245 heste. Og benzinmotoren alene, ja, den ligger omkring de 160 hestekræfter og elmotoren omkring de 109 hestekræfter. Men som jeg siger, er det her nok til at fremhæve noget af det gamle Cupra, eller er det her kun det nye Cupra, hvor vi altså går mere op i luksus og økonomi, end vi har gjort før? Det er jeg jo selvfølgelig nødt til at ud og finde ud af. Men først lige lidt basalt om den her bil i det hele taget. Du kan jo nok godt se det. Det her det er jo en Seat Leon i forklædning, fordi det her det er ikke en af de selvstændige modeller fra Cupra. Det er kun Formentor, der er det indtil videre. Så det her det er altså en Leon, uanset om den hedder Cupra eller Seat. Og hvad er det så? Jo, det er en stationcar af den helt rummelige slags i golfklassen. Den er blevet større end Leon var førhen, så nu kan den bruges som rigtig familiebil. God plads i bagagerummet, god plads på bagsædet. Der er plads til ladekablet ned under bunden heromme. Og her foran sidder jeg næsten perfekt i superfine sportsæder. Her i Cupra er det sådan skålagtige sæder, og der er masser af udstyr. Jeg har en stor touchscreen her med trådløst Apple CarPlay, og jeg har fin digital instrumentering, et lækkert rat, skiftepaler, og så den her lille bitte gearknop hernede, som jeg jo altså sætter automatgearkassen i gang med. Det jeg har er sådan de største ting ved Cupra og Leon i det hele taget, og flere modeller fra Volkswagen-koncernen, det er jo, at jeg skal styre alt herop igennem touchscreen. Der er næsten ingen knapper. Sådan noget som forudvarme og bagudvarme, det sidder herovre bagved. Men skal jeg styre blandt andet altså infotainment og sædevarme osv., så skal jeg herind på skærmen. Og det samme gælder selvfølgelig også mine køreindstillinger. Og her kan jeg jo så vælge blandt andet mellem Cupra Sport og Individual, hvor jeg kan gå ind og stille på blandt andet undervognen på sådan en række skala her, altså fra små justeringer. Og så er der også mulighed for at ændre motorlyden. Og jeg kan kun sige, at når den står i Cupra, så lyder det her lidt som en fiskekutter, der er på vej til at synke. Det lyder bare lidt for meget af det gode, det her. Men jeg synes, det er en super fed kabine, og vi snakker altså en bil, som sådan nogenlunde her står til 340.000 kroner, og der er altså rigtig pænt udstyret til pengene. Det er ikke sikkert, at du kan høre den her kunstige motorlyd nu, men den er altså ret voldsom, når jeg kører i Cupra Mode. Og det er nok noget af det mest sportslige ved den her model, fordi tænker du på Cupra som det her med masser af hestekræfter, måske firehjulstræk og altså virkelig, virkelig godt vejgreb osv., jamen så skal du altså vente på, at den her bil, den kommer med ren benzinmotor, fordi som PHEV, jamen der er det her altså langt mere det nye Cupra, end det er det gamle Cupra. Det kan godt være, at den ser ud som noget, der kan flyve gennem svingene og virkelig, virkelig tage fart rigtig, rigtig hurtigt. Det kan den selvfølgelig også op til en vis grænse, fordi 245 hestekraft, det er der også noget. Men altså på ingen måde som en gammel Seat Leon Cupra, den kunne. Der skal du simpelthen vente på benzinudgaven, fordi altså, den har alt, hvad der skal til i udseendet. Den har skørterne, den har fælgen, den har det her seje logo, bronzefarvede ting, store hjul, det ene og det andet altså. Men den er altså rimelig adstadig i forhold til, at det her det er en Cupra. Så det er på den måde langt mere det nye Cupra. Men det er jeg faktisk også ganske vild med. Hvis jeg vil have en PHEV, rigtig god PHEV til en fin pris, rigtig god plads, fedt design, god indretning, og jeg kan blive ved, jamen så står den her faktisk ret perfekt. Altså 340.000 for en rigtig veludstyret, hurtig PHEV, men en okay rækkevidde på el. Jamen altså, så får jeg stadig nogle af de der Cupra-elementer med godt styretøj og fine køreegenskaber. Og noget den bedste bredde mellem dynamik og komfort, man kan få.
Især sådan med adaptiv undervogn, som kan indstilles så fint. Og på trods af det her store hjul, jeg kører rundt på, så er komforten bare direkte fremragende. Og det er jo ikke altid noget, der lykkes i Volkswagen-koncernen med den her type biler. Altså, der har de en tendens til at blive ganske hårde. Men det har Cupra altså altid været god til, og det er de altså stadig. Så det her, det er faktisk en varm anbefaling, selvom det måske ikke helt lyder sådan. For jeg synes, det her, det er en rigtig fed bil. Men kan du leve med mindre i designet, altså noget mindre prangende, jamen så sælger Seat jo også deres Leon som e-hybrid, 204 hestekræfter, til 290.000 som hatchback, 300.000 som stationcar, så der sparer du altså lige 40.000 kroner i forhold til Cupra.